æde sådan en 2 bacon her. Mig og Niklas. Ja, vi vil æde To pakker bacon. 2 pakker bacon. Det går nok ikke så meget som et kilo, men Lad os få åbnet det var det, vi lige havde i dag. Oh yeah! Helvede skærm. Hvordan fanden åbner man det pis? Du klipper det over. Flasker. Desværre fik vi ikke lov. Jo, vi måtte godt, men vi kunne ikke æde et kilo af det der lækre bacon. Fucking godt bacon. Bacon, det er det bedste stykke kød på grisen. Og ej, jeg skal lige have vasket mine fingre. Det er sgu lidt næste der også. Tag. Den er det nok ikke. Vi skal lige have lidt. Er det eddike eller er det olie? Olie. Det er olie. Jeg gider sgu da ikke have eddike på bacon. Lille smule af det her. Det er ikke lækkert, men det er ulækkert. Panden lige ved varm. Lad os lige få panden varmt her. Skal vi lige tænde nogle lys? Jo, der er sgu ikke så meget. Se, der. Skal vi lige åbne den næste pakke af det her lækre bacon. Så klipper vi 5. For helvede også. Og vi filmer hele processen med det lort. Det er helt lort. Det kan være, at vi holder et klip, når vi steger det, fordi det gør det lige tage lidt tid. For ellers bliver det rimelig lang. Men så filmer vi i hvert fald også, når vi skal Ja, vi æde det. vi filmer, når vi æder det. Ellers er det ikke sjovt. Det er det fedt. Skal lige vaske fingre igen. Det er sgu ikke så lækkert, det der. Der er sådan noget fedt, når man skal stå og stege. Jeg synes ikke, det er så lækkert. Så er det forkert. Jeg skal lige have sådan en, ikke den her. Der. Sådan en her. Den er fandme brugt til meget. Nej. Ja, jeg tror, det er begyndt. Hvad er det lille? Hvad? Det er lille. Hælder lige resten af olien. Ej, det gjorde jeg ikke det der. Du skal jo kalde olien væk. Jo, den skal. Det er jo det, den skal steges i. Nej, det er fucking ulækkert. Fucking godt. Bare stand til. Og så prøv så her, så starter vi kraftedeme bare med at stege noget af det lækre bacon. Så jeg skulle lige lægge det ordentligt. Ej, det ser lækkert ud, hva'? Sådan der. Og det her lækre bacon. Hvad har han steget her? Au. Sgu da varmt, det Er her. du pikket på fingrene, eller hvad? Ja. Jeg venter lige med. Øj, det ser lækkert ud, hva'? Vi kan godt lide bacon. Bacon. Bacon, det er det bedste i verden. Ja, selvfølgelig. Desværre, vi havde ikke lige et kilo bacon i huset. Vi havde kun disse 2 pakker. Vi har faktisk også noget mere. Vi har også noget til her. Men nå. det gider vi ikke rigtigt. Det er tæren. Det er på tøstregen. Ja. De kræfter med halvt kilo er det rigtigt. Det her er lækre bag. Helvede sprutter. Det sprutter. Og det er fandme noget af det billige, det er godt. Det sprutter. Det kan man sgu da ikke sige. Det er sprutter, jo det er sprutter. Helvede, det sprutter sådan op. Det sprøjter. Det er sprutter. Sprøjter. Det hedder sprutter. Han er sprogspasser. Og det skal ikke være sådan helt vildt tørt. Altså sådan, hvor det er helt vildt hårdt og glas. Det skal være kross. Det skal være sådan lidt blødt samtidig. Noget af det. Vi kan lige smide noget mere bacon på, eller hvad? Fuck, jeg glemte at skilte. Ej! Skilte her. Det er måske en god idé at skille dig, ja. Ja, så vil jeg spille nok lidt næsigt. Vi skal også have en tallerken op på, skal vi ikke? Jo. Det tager du. Ja, det ved du nemlig ikke, hvor jeg er. Aha. Det er første gang, han er her. For en anden gang.
Anden gang? Ja. Nå, anden gang. Åbenbart. Hvornår vil det være? Ja, det kunne lige vide. Hvor er det rigtigt? Skal vi røre lidt i her? Det er næste, det vil jeg godt sige dig. For helvede. Og vi vasker lige med lidt sæbe herovre. Men der er mere endnu, bare roligt. Der er mere bacon end det der sidste der. Ja, der er lidt over en pakke nu. Ja. Eller lidt over, lidt under. Der. Lige der er en pakke. Og vi tager lidt langt. Det er fandme færdigt, må der kokker her. Se det lille land. Har fået det lille land. Fedt. Det ser fedt ud. Det er awesome. Neonfarve. Hvad siger du? Neonfarve. Nå, neonfarve. Jeg skal lige sige neonfarve. Og det vil være nok, tror du? Ja. Ja, skal vi lige holde et klip her? Vi har optaget 6 minutter. Ja, fuck det. Vi holder lige et klip her, og så vender vi tilbage, når vi har stegt det hele. Ej. Hallo til YouTube. I dag der er Niklas med. Vi skal sgu æde noget af det her lækre bacon. Det er 2 pakker. 2 pakker, og jeg er lækre bacon. Og jeg starter det. Må jeg godt? Det er varmt. Ja, jeg har lige lidt kris i munden. For lige før. Skal jeg ikke tykke bare? Nu sidder jeg og æder lakrids, mens vi sidder og steger bacon. Ja. Vi skal lige have chillet lidt i vores stue. Min stue. Lad os smage det lækre bacon. Og hælder lige et stykke papir, undskyld. Ja, han fedter rigtig meget. Ja, det er godt bacon. Det er pænt godt. Vi skal bruge pænt højt. Det skal lige køre. Undskyld. Nu går lige et papir. Her, værsgo. Tak for det. Det trykker lidt. Ja, fuck da. Vi er lige hjemme på det godt. Det er godt. Ja, det synes jeg får så god bacon. Se den lækre bacon. Jeg hypnotiserer med bacon. Nå, jeg ved det. Smager det godt? Ja, for helvede. Nu er jeg lækker bacon. Og vi har desværre ikke en cola med i baggrunden. Lige i baggrunden ved siden af os. Fordi ja, den der har vi slet noget af. Og det er dem, vi havde. Den har vi drukket. Ja. Kan vi lige et stykke bacon på gulvet? Det går ikke. Nej, hvor du I skal til at stege bacon derhjemme. Og kæft det godt. giv os videosvar. Det var fedt. Hvor meget bacon I kæde? Altså det er ikke det, vi kan æde. Det er bare fordi, vi kun havde 2 pakker. Vi havde kun 2 bejler. Og der kommer et klip før, hvor vi steger det og snakker sådan noget. Ikke hele. Vi klipper sådan lidt i det. Og den bliver klippet sammen med vores chiller, en lille video, med, hvor I følger med hele aften. Ikke hele aften. Dagen og dag og aften. Og det er kun os 2. Vi gider ikke have alle mulige andre bumser med. Nej, det er ikke andre har kunne. I dag så derfor gør vi det sgu bare. Så. Det smager godt. Jeg er helvede godt. Du skulle have haft noget at drikke til. Ja. Nu kan man det rimelig tør i munden af det her. Ja. Så sige til dig. Det er dig. Kan du gæde mere? Det kan du allerede gæde med. Fuck. Det er bare tør i munden. Kan du lige sidde og underholde den lige lidt, så jeg skal lige hente noget. Han er en røvhul. Dumme røvhul.
Se, hvad jeg kommer med. Kakao. Kakao. Mathilde kakaomælk. Og pas på, at du ikke spilder godt, Niklas. Det er meget. Hvad fanden skal jeg med begge? Nej. Må du så gerne. Jeg skal bare det sidste stykke der. Så er der nogen, for lige meget. Bacon! Og kakao. Det skulle jeg sådan noget af. Fucking godt. Ikke fordi vi reklamerer for Mathilde kakaomælk. Gider vi ikke. Ej. Det er ikke for det, men det er pis godt. Ja, for helvede.